Så blev det maj måned, så er det tid til endnu en omgang vlog. Og glædelig Eurovision måned, kan man sige. Maj, det er virkelig en måned, der altid står i musikkens tegn for mit vedkommende. Snart så er vi ligesom i gang med prøverne til Eurovision. Hvis allerede i næste uge, de begynder på det, så rigtig meget den her måned kommer til at gå med musik. Og jeg vil også rigtig gerne filme nogle flere videoer til kanalen her, i hvert fald i løbet af den her uge, omkring Eurovision. Fordi at jeg har ikke rigtig dækket det så meget i år, som jeg egentlig gerne ville, fordi jeg ligesom har haft den her lange pause for kanalen her. Men efter at vi blev snydt for et Grand Prix sidste år, så er det virkelig noget, jeg ser frem til i år. Men samtidig så er det også en måned, hvor jeg har nogle flere skoleopgaver i øjeblikket. Lige her til formiddag, der har vi fået vores næste temaopgave, hvor vi skal lave en portfolio til os selv, så det er meget fedt. Jeg har aldrig lavet en af en eller anden grund. Jeg har et domæne, hvor jeg ligesom kunne lægge en op, men jeg har bare aldrig fået gjort det. Så det bliver meget fedt ligesom at kunne prøve at få samlet nogle af ens ting og prøve at lave sådan en lille portfolio til en selv, så jeg måske kan på en lidt lettere måde vise, hvad jeg egentlig kan, og ligesom have et sted, hvor man kan se alle de projekter, jeg har arbejdet med gennem tiden. Forhåbentlig også en måned, hvor jeg kommer ud og ser lidt folk, fordi at nu skal vi arbejde med det her projekt, og så har vi eksamen, så jeg har faktisk haft, teknisk set har jeg haft min sidste dag på skolen, medmindre noget af vejledningen, det bliver fysisk, så ikke engang der kommer man til at se så mange mennesker, men jeg håber på godt vejr og gode oplevelser her i maj. Jeg glæder mig i hvert fald til nogle af de forskellige ting, der skal ske den her måned, nogle af de ting, jeg skal arbejde på, så velkommen til. Så går turen til Slagelse endnu en gang den her formiddag. Men i dag, der skal jeg faktisk ikke møde op på skolen. Vi har sådan lidt haft vores sidste sådan rigtige skoletimer for i år. Vi har kun vejledning og projekt nu. Nej, jeg skal til Slagelse, fordi at jeg skal til et vigtigt møde, kan man kalde det. Jeg forklarer, hvad det er senere. Nå, men man kan da for alvor kalde det en stillezone i dag. Jeg er legit den eneste i den her vogn. Det er meget, meget sjældent, det sker. Men det er meget sjovt, de få gange, det nu engang sker. Men det er da meget hyggeligt at have en hel vogn for sig selv. Det er fordelen ved, at jeg skulle afsted her lidt i 10, i stedet for sådan det tidlige, som jeg plejer at tage afsted. Jeg har simpelthen fået nyt job. Eller jeg har fået flere timer, jeg er blevet forfremmet. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal kalde det, men lad mig forklare. Det er sådan så, at tilbage i efteråret sidste år, mere eller mindre lige da jeg var startet på multimediedesigneruddannelsen, så jeg et opslag på Silans Facebook-side, hvor jeg så, at de søgte content creators. De søgte simpelthen nogen, der kunne lave indhold til skolens studerende. Jeg søgte det her job, og efter en samtale, der var jeg så heldig, at jeg blev Slagelses repræsentant i Silans content creator-hold. Og målet med de her content creators her, det var, at vi skulle skabe noget indhold til de her studielivsgrupper, vi har, ligesom få sat dem lidt i gang og opfordre de andre studerende til at dele deres studieliv med hinanden. Og det har jeg så været siden efteråret sidste år. Der var nogle enkelte klip af det i min sådan årskavalkade-video, men jeg har, eftersom jeg ikke vlogget i efteråret, så har jeg ikke snakket særlig meget om det her. Det, der så skete her for et par uger siden, efter at der har været lidt stille med alt det her content creator noget, eftersom at der har været nedlukning og alt det her, så fik jeg en opringning fra en af dem, der sidder i kommunikationsafdelingen, som ligesom havde været med til at ansætte mig. Og hun spurgte, om jeg kunne være interesseret i at få nogle flere timer. Og om jeg var interesseret i at lave noget mere organisk indhold, som kom ud på Silans officielle platform, og ikke kun i de her studielivsgrupper. Eftersom jeg elsker at lave content til sociale medier, jamen, så skyndte jeg mig selvfølgelig med at sige, at det vil jeg rigtig gerne. Så det her møde, jeg var til, det var altså, hvad for nogle opgaver, jeg kommer til at have, og hvad for noget indhold, der kunne være godt at lave her fremadrettet. Så jeg lover, der kommer til at være mere omkring det i den her vlog. Jeg kommer til at vise jer nogle af de ting, som jeg laver. Men det er super fedt. Det er jo et studiejob, hvor jeg får mulighed for at få endnu mere viden omkring, hvordan man laver godt social medieindhold. Her der får jeg ligesom mulighed for at have noget, som ikke bare er skole og YouTube at arbejde med. Så jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har simpelthen valgt at skifte fokus, og nu er jeg en unboxing-kanal. Eller noget. Hvis I kan huske det i den sidste vlog, så nævnte jeg, at jeg havde siddet i jurypanelet hos min skole, hvor vi skulle finde årets praktikplads på Sealand i 2021.
Det er sådan så, at det her med årets praktikplads, det er faktisk et sådan landsdækkende konkurrence, hvor alle erhvervsakademierne finder årets praktikplads, og den vi så valgte i Sealand går så videre til en finale, som er på mandag. Og den finale, den skal jeg overvære, og det er sådan så, at os som der skal med til den her finale, det bliver over Zoom, så det er jo ikke fysisk. Vi har simpelthen modtaget en goodie bag, og jeg tænkte, en goodie box, kan man sige. Og jeg tænkte, jeg ved ikke, hvad der er i, så det kunne være meget sjovt at dele det her i bloggen. Så lad os prøve at åbne den og finde ud af, hvad der er i. Jeg tænker, enten er det noget spiseligt, eller også så er det noget sådan produktivt, jeg ved det ikke. Jeg skulle undre mig, hvis der ikke var en lille håndsprit med i, det synes jeg, der er i alt sådan pressemateriale, eller hvad man skal kalde det her for tiden. Nu prøver jeg at være en god unboxer, så jeg vender den om, og så kan I forhåbentlig se, hvad der er i den, før jeg kan. Det tror jeg ikke, at I kunne. Nå, der er programmet for arrangementet her, kan jeg se. Der er også en publikumspris, og så kommer vi vist ellers ned til noget af det sjove. Nej, se nu der. Der er noget saltlakrids. Det er der i hvert fald en i det her hjem, der kommer til at sætte pris på, og det er ikke mig. En lille vandflask. Nej, se nu der. To små kransekagestykker, som når jeg nok at spise inden på mandag. Hvad har vi i den her? Der er nogle små nødder i, okay. Alt er jo et branded, hvis I kan se det. Og nej, se nu der. En lille branded igen Prosecco-flaske. Amen, altså. Og så en hel masse bobleplast. Jamen, det var da en meget hyggelig lille goodiebox, og ikke noget håndsprit. Det er sjovt, det synes jeg ellers altid, der er i sådan nogle ting her for tiden. Men det er et meget fint lille haul, det her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men kameraet, det står simpelthen så langt væk, så jeg har ikke nogen idé om, hvor meget I kan se. Sådan der. Nu kan I i hvert fald se det lidt bedre. Så vi siger tak. Not spun, I guess. Det har ikke noget med YouTube-kanalen at gøre, så not spun, men lidt alligevel. Så klokken, den er sådan halvtidlig, og det er ikke fordi, jeg har skole eller noget i dag. Jeg arbejder selv med projekt i den her uge, men vi har været tidligt oppe, fordi vi havde en vigtig pakke, der skulle komme. Eller pakker, kan man sige. Den her er ikke tung. Det er vist bare, puderne. Den var tungere, end jeg lige havde regnet med den her. Griffy advarede mig. Jeg har ikke prøvet at være. Jeg bare kun den der betrækker. Så da vi flyttede hertil tilbage i august sidste år, så var der jo en masse ting, der skulle ordnes. Vi skulle have en masse nye møbler, fordi at det, jeg havde til min lejlighed, det passede ikke rigtig hertil. Og det, Mia havde, det var dårlig kvalitet. Ikke så meget heller, og det der var dårlig kvalitet. Og meget af det har vi jo fået ordnet, og meget af det fik vi jo ordnet i starten. Undtagen en sofa. Det var ligesom det, hvor vi var sådan, okay, det skal vi have nogen til at hjælpe os med, fordi det skal hentes i IKEA. Så indtil da, så tog vi bare en af Mias gamle senge med og brugte den som sofa. Det har vi så gjort siden august. Men nu gad vi ikke at vente længere, og vi har ikke kunne finde nogen, som kunne hjælpe os med det. Så derfor så blev det simpelthen til, at vi bestilte det med levering fra IKEA. Så nu får vi endelig en rigtig sofa. Hvilken vej vælter den ud, det er så spørgsmålet. Rul for satan, nu kommer den. Okay, jeg tror ikke, det går så langsomt. Nej. The next day. Hvad så, Mia? Er du klar til endelig at sige farvel til den gamle seng og få en ordentlig sofa? Mm-hmm. Jamen, så lad os få det hele samlet. Jeg tænkte, så kunne man ligesom løfte en lille smule, så den kunne komme helt ud. Nå, okay. Skal vi ikke bare have den ned ad trappen? Jo, men hvis du ikke kan, så kan jeg ikke altså, dreje den, uden at du kan komme ud af det. Så er det bare, hvordan vi får den rundt her. Det kan godt lade sig gøre det her. Så skal jeg bare lige ned igen. Når vi ikke bor på fjerde sal, kan man sige. Ja. We did it! Så er den værste del der overstået. Prøv at se, hvor stort rummet lige pludselig bliver, når der ikke er en sofa herinde længere. Nå, jeg tænker, så er det tid til at finde ud af, om alt er i kasserne. Så er det bare i gang nu. Nå, men efter rigtig mange timer senere,
Så står der en sofa. Det er sådan en sovesofa-ting. Det er faktisk, jeg er ret sikker på, at der er et vlogklip fra sådan tilbage i august eller sådan noget, hvor vi var ude og kigge på faktisk lige præcis den her sofa. Så vi egentlig ville have den længe. Men altså, alt kredit går til Mia. Det er dig, der har bygget størstedelen af den her. Altså, vi havde nogle problemer, der virkelig forsinkede os. Vi tænkte, det ville ikke tage lang tid. Men vi havde nogle problemer med nogle skruer og sådan noget, der ikke ville sidde i. Men det er lige meget. Hey, nu står der en sofa her. Er du lykkelig? Det kan jeg godt forstå. Skal du hen og slappe lidt af på den nu? Nu den bryder sammen. Ja, lige præcis. Den er Mia approved. Fedt. Så jeg ikke er det, der sidder som min hånd? Nej, det er ligegyldigt. Der ligger også noget på det her på bordet her, det kender vi heller ikke til. Det er jo bare ekstra ting. Jeg har aldrig nogensinde set en kat, der sidder i blandt brændnælder. Nej, men det var kattens. Den er rød, og den sidder mellem brændnælder. Oh my god. Hvad? Okay. Brændnælder. Rød kat. Rød. Ah, ja. Halli, hallo. Og lige et øjeblik. Hvad fuck laver du? Jeg er enig. We're going on a trip to get some pizza. Det fungerede ikke rigtigt. Ikke så tæt på. Nej, det var ren. We're going on a ride to get a pizza pie. He do be getting those pizzas, though. Nice. Sindssygt, hvor var der ramt derinde. Jeg kunne godt forestille mig det. Glædelig Eurovision-dag. Så blev det tid, at jeg undskylder baggrundsstøjen. Mia er i gang med at støvsuge. Så blev det dagen, det er i aften, der er Eurovision-finaler. Som I nok kan gætte på det faktum, at vi går og støvsuger og pynter lidt op. Så det er altså mig, der har æren af at holde Eurovision-festen i år. Det er mig og mine venner. Vi har set det sammen siden 17. Vi var ikke sammen sidste år, men nu er Eurovision ligesom tilbage. Vi har haft nogle fantastiske semifinaler, det har været en skøn uge. Jeg har virkelig bare brugt noget tid på bare at fordybe mig i Eurovision og hygge mig med det de sidste par dage. Og i aften bliver jeg helt sikkert også hyggelig, så vi er i gang med at gøre rent og pynte op. Vi har også fået lavet noget dej til nogle pølsehorn, vi skal lave senere, og så venter vi ellers bare på, at gæsterne kommer. Sådan første gang, man sådan rigtig har organiseret en fest i meget lang tid. Jeg tror, det bliver en hyggelig aften. Og hvis I har fulgt lidt med på min Instagram, så ved I også, at jeg har kørt sådan Eurovision Shirt of the Day der. Det er simpelthen dagens outfit her. En ny t-shirt. Jeg får altid sådan... Disse par i hvert fald, der har jeg lavet sådan en ny Eurovision t-shirt. Jeg laver dem bare inde på Vistaprint sådan, for hvert år. I starten der købte jeg nogle sådan design, som nogle andre der lavede dem. Så fandt jeg ud af, så det egentlig meget sjovt sådan at designe min egen t-shirt til festen hvert år. Så årets t-shirt, det er simpelthen den her. Hvor der står øverst på hinanden. Jeg ved det godt, Danmark er ikke med i finalen, så det er sådan lidt øv. Men det var svært at vide, om vi ville komme i finalen, da jeg lavede den her t-shirt. Men det er altså det, der står på, og så er der sådan et neon Eurovision logo hernede i bunden, hvor der så står Rotterdam 2021. Sådan en lille joke til det faktum, at der er rigtig mange sådan 80'er-inspirerede sange. Så er outfittet ligesom på plads. Lad os forordne de sidste ting. Så blev der lavet pølsehorn og sådan nogle ostesnegle. Ja, kønt blev det godt nok ikke. Der er også nogle flere pølsehorn herovre. Kønt blev det ikke. Pølsehorn, det er sådan en ting, som egentlig normalt er let at lave. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt i dag, men de smager sikkert fint. Så mange lige får os flag op, men så er vi ellers godt klar til gæsterne ankommer her om en lille halv times tid. Stilhed før stormen, det her. Mia, hvem vinder? Ikke nogen. No. Hvem vinder? Grækenland måske. Men jeg hæpper på Grækenland, men det bliver nok Italien. Ja, hvem vinder? Jeg er lige blevet spurgt om det. Der er ikke nogen, der vinder. Jeg har bare nogle favoritter. Der er ikke nogen, der vinder. Ellers så vinder de alle. Vi alle vinder her. Vi alle vinder, yeah! Vi alle vinder! Woo! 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 George, that's so
You're good to go. Så sker det! Woo! Så. Det bliver så spændende! Ej, kun 8 point til Frankrig, de vinder, ikke? De vinder, ikke? Kan mærke det? Det sker ikke. Nej, det sker ikke. Ja, kom nu. Kom nu, point. Point, kom så. Kom så. Okay. Den hellige treenighed af tre lande, der bare ikke kan få point. Og så Holland. Jamen altså, det ligger tæt. Vi havde ret. Alle kan vinde. Så nu er det bare et spørgsmål, hvem der vinder. Norge! Joens top 3. Lige her. Ja, ja. Ja, ja. Spændende, spændende, spændende. Alt kan ske endnu. Zero points. Zero. Zero. They goddamn did it! Oh my god! Oh my god! He said the thing! He said the thing! Oh my god! Og de sagde, det var umuligt at få 0 point i det nye system. De tog fejl! No. Come on, man! Come on! James, du har vundet bare i den modsatte retning. Åh, oh, ven. Vi klapper. Åh, ven. Jeg ved det, mand. Jeg fik noget point. Jeg ved det, mand. Ven, han er fuld. Han er ligeglad. You can't hope to get no point. Det bliver tæt. Det bliver rigtig tæt, det her. Schweiz vinder. De kommer lige til at tage den, hvis de gør, tror jeg. 258, det kan de godt få. Ja, det kan de godt. Det kan de godt. Schweiz har fået det. Vi skal til Schweiz. Nej, det er godt nok heller ikke råd til. Vi skal ikke. Nogen skal. Oh my god. Vitalie har gjort det. Oh my god. Fucking gør det, mand. Første gang band har vundet i så Italien 1, Frankrig 2. Altså, resten er Big Five ned. Nej. Vi gør det, mand. Vi gør det, fam. Og vi gav 12 point til Island. No surprise. Norge! Og skal vi lige... Ja. Og justice for ticks. Ja. Ja, lige præcis. Han har glemt teksten. Så for satan. Jeg føler seriøst altid, at jeg glemmer at filme en outro. Den her gang, så tror jeg ikke engang, jeg har glemt det. Jeg ved faktisk, at jeg ikke har glemt det. Jeg havde filmet et klip på mit kamera, det deroppe, og så skulle jeg formatere kortet, så fik jeg ikke lige ført den fil over. Jeg mente, jeg havde ført alle filer over, som jeg havde på kortet, inden jeg formaterede det. Det havde jeg så åbenbart ikke. Men jeg kan egentlig godt sådan huske, hvad jeg sagde i klippet for sådan at afslutte Eurovision-aftenen her, fordi at det var en virkelig fed aften. Det var fedt at ses med nogle venner igen. Det var fedt at ligesom holde noget igen, fordi nu er det så længe siden, man sådan rigtig har holdt en fest, eller rigtig sådan har inviteret folk over og gjort noget ud af det, så det var super fedt. Og generelt bare en dejlig aften med et godt selskab og en fed vinder, men det ved I jo allerede, hvad jeg synes om, hvis I har set min video omkring det. Ellers så tjek den lige ud, min video, hvor jeg anmelder Eurovision-ferien, for der siger jeg meget af det, som jeg nok i virkeligheden også ville have sagt i det vlog-klip. Så kom der endelig noget dejligt solskin og sommervejr efter flere måneders venten. Jeg siger måneder, flere ugers venten var nok det, jeg prøvede at sige. Man ved, at det er en dejlig varm dag udenfor, når selv Mia gider at gå med en ud. Siger jeg, som om du aldrig kommer ud, men du kommer ikke så tit ud sammen med mig, synes jeg. Du ved, det er en varm dag, når jeg har shorts på. Åh ja, det kan man selvfølgelig også sige. Se nu der. Jeg ved ikke rigtig lige, hvordan jeg skal filme det, men jeg har i øvrigt også selv shorts på. Første gang i år. Se nu her. Nå, hvad skal du have en? En limonadeis. Som vi ikke må kalde Københavnerstang, fordi det er copyright. Enten så kommer Svanefamilien for at hilse på os, eller også så kommer de for at afmærke deres territorie. En af de to.
Hvis jeg kommer for tæt på, så er jeg ret sikker på, at jeg får nappet en. Ja, lige præcis. Jeg skal nok holde mig fra dem, bare roligt. Altså, hop op, og jeg hopper ned i vandet. Jeg er ligeglad. Altså, så bytter vi bare plads. I skal ikke engang tænke på det. Jamen, I er flotte, det er I. Der er simpelthen ikke noget, som siger tierne mere for mig, end sådan en iskold Sunjoy her. Dem der, som er sådan 60% vand, og resten er sådan sukker, og så en lille smule juice. De er nu meget gode, så længe man ikke får for meget af dem. Så nu fik jeg godt nok lige sagt i min intro, det er, at vi har ventet længe på sommervejret. Vi havde da i det mindste et par enkelte dage tilbage i april, hvor det faktisk var okay vejr. Men jeg tror egentlig, det jeg mente med det var, at det er jo ligesom, at nu er vi kommet ind i maj, og vi er jo her i slutningen af maj, nu er vi jo snart i juni. Og vi har ligesom bare ventet på noget vejr, hvor det var værd at komme udenfor. Man kan da håbe på, at det bliver ved. Altså, jeg er personligt meget glad for sådan det, som det er i dag, hvor det er sådan 20 grader, og sidder du i skyggen, så er det egentlig meget rart. Det der sådan trykkende 30 graders varme, som jeg ved, der er nogen, der bare elsker, det er bare ikke mig. Og heldigvis så er vi da enige, du er også mere til sådan det her sådan lidt køligere vejr. Ja. Men det er da sådan meget dejligt at sidde her og tænke på, at nu er det snart sommerferie, nu er det snart sommer. Så håber vi bare, at det ikke sådan regner sygt meget resten af ugen. Gør det, du har sagt. Ja, det gør det nemlig. Se nu der, så var familien Svane her igen, så er de på vej hjem. Ja, vi er gået derovre fra nu, så hvis I gerne vil have jeres plads tilbage, så er det bare nu. Hej Svane-familie. Hej hej. God tur hjem, I guess. Jeg tror, jeg vælger at stoppe vloggen her, selvom at der sådan set er en dag mere tilbage af måneden i morgen, men jeg ved, der ikke kommer til at ske noget i morgen. Jeg ved, det bare bliver en dag med eksamensarbejde, så der er ikke rigtig nogen grund til at filme det her. Og generelt, så synes jeg egentlig, altså jeg kan huske sådan tre ting måske, jeg har filmet i løbet af den her måned, så jeg er faktisk meget i tvivl om, hvor meget der egentlig er i den her vlog. Jeg tror bare, det har været sådan en måned med meget fokus på sådan eksamensarbejde og andet sådan skolearbejde og sådan noget, og så har der bare ikke været så meget spændende at filme. Jeg har ikke haft så meget tid til at finde på sådan nogle små ting, små projekter, som jeg kunne have en del af vloggen. Generelt så tror jeg også fra næste måned af, at jeg kommer til at lave en lille smule om på det her vlogformat, fordi at jeg vil gerne bruge noget tid på at eksperimentere og finde på nogle nye formater og nogle nye sjove ting, jeg kan lave her på YouTube. Og jeg kan sige, nu hvor jeg ligesom sådan har brugt 2 måneder på at arbejde med det her gamle vlogformat her igen, kan jeg da godt mærke, at jeg kan godt se nu, hvorfor det var, at jeg stoppede med vloggen sidste år. Fordi det er svært at forklare, men det er bare sådan lidt kedeligt format på en eller anden måde at filme i. Der er ikke så meget kreativt i den måde, jeg arbejder med de her vlogs på, og det savner jeg lidt. Så jeg kunne godt tænke mig at udfordre mig selv lidt mere, og det kommer næste vlog forhåbentlig til at afspejle lidt bedre. Vi får se. Men tak fordi I har set med på den her måned i hvert fald. Jeg håber, I synes, det har været spændende, selvom jeg ikke sådan er helt sikker på, hvor meget der egentlig har været at se den her måned. Tak fordi I så med. Giv et like, hvis I kunne lide den, og abonner på kanalen, hvis I har lyst til at se mere fra mig. Og så ses vi forhåbentlig snart igen. Vi ses forhåbentlig i næste måned.